vi altså se highlights fra hestene mod fiskerne. Randers mod Esbjerg. Og det er først One Way Crazy og Randers i de orange bluser her mod Quack og Esbjerg. Altså Randers, der kom bedst for land. One Way Crazy, han ser stærk ud i den her sæson, Jakob. Han kom godt for land her i sæson 7. Og ikke mange, der havde tænkt, at han ville få en helt stor impact, specielt ikke tidligere i sæsonen. Men det har han altså gået ind og gjort, det er imponerende, at en ung mand, at han kunne ikke svare tilbage her efter 70 minutter. God vending med Hulit og så ned på Ernie, der kan time den rødt ind. Hvordan ligger han ikke offside der? Ja. Når vi lige ser den igen her, men One Way Crazy, så han står så rigtig, rigtig hurtigt tilbage. Det første angreb efter Quacks udligningsmål, der gør One Way det til 2-1. Tredje kamp i træk, han vinder 2-1. Han vinder altså 3-1. Det gør han ikke. Det var ikke tredje kamp i træk, for han vinder altså 3-1. Får et mål her i overtiden også. Tredje kamp, vinder i træk. Ser virkelig, virkelig stærk ud One Way. Fantastisk godt gennemspillet også her. Og så var det altså op til Team Harsh og Kølbæk at få det afgjort. Team Harsh kommer godt for land. Har ikke vundet en personlig kamp endnu for Anders efter sit skifte. Og her gør han det til 1-0 og var godt på vej mod sin første personlige sejr. Og i hvert fald en Anders sejr. Det vil Kølbæk altså ikke give ham. Han kommer fint afsted her med Eusebio og hakker ind lidt speciel position, men det lykkes. Gør det til 1-1. Og Kølbæk vil have mere med fra kampen her. En fejl fra Team Harsh, og det straffer Kølbæk altså. 2-1 vinder, men sammenlagt sikrer Randers altså 3 point.